Hvad så YouTube? I dag har vi Shilong med på en CSGO-video. Og jeg er bedre end Tobias. Med løg på. Uden løg. Kan du invitere? Yes. Er du klar til at tabe? Yes, yes. You're going down. Hvad skal jeg være? Hvor mange kampe tager vi? Det ved jeg ikke. Hvilket team skal være? Jeg ved det ikke. Jeg tager 10. What? Oh god. Den første der bare bliver plukket ned. Okay. Hvad skal der for, jeg kan kigge bot? Nå, En ved en. hvor er dum. Selvfølgelig er du det. Nej, Get wrecked. simpelthen så ulækkert det der. Jeg har rent faktisk fået tilbudt en Blood Tiger, vidste du godt det? Har du? Ja. Fedt. Okay. Get den back. Griffin! Lær det. Kan I se, hvordan jeg taber hele tiden? Det er fordi, jeg spiller mod sådan en, som der er mega dårlig. Oh. You shut your dirty mouth. Oh god. Lige i hovedet, hva'? Ja. Jeg fik lige skåbet din, Ja. Jeg fik lige skåbet din. Helvede, jeg hader det bare. Nå. Mhm. 2, 3. Mhm. Ej, jeg har en idé, ikke også? Skal vi ikke prøve at lave sådan en serie med det her? Det er godt. Shilong. Det gør vi da godt. Og sådan en CSGO-serie. Men det, ja. Nu har jeg hørt, at du har sagt, det kan vi da godt 2 gange, men Ja. hvor fanden er du henne? Hjemme hos din mor. Hvor fanden er du? Jeg kan overhovedet ikke se. Nå, der. Fake. Ramte jeg dig? dig? Aha. Ramte jeg dig? Ja, det gjorde. Du skød bare igennem muren, du gjorde. No! Ej! Right to the face. Din lille abe. I lige måde.
Hvad, ville du blive mad, hvis jeg satte no-clip til? Hvad? Ville du blive mad, hvis jeg satte no-clip til? Ja, det vil jeg. Nå, men så kan jeg også. Ej, du er så klam. Så ulækker. Simpelthen så ulækkert, det der. Twerk. Så ved jeg, at du får høvl nu. Du skadede mig engang. Ja, du har købt noget nyt legetøj. Føj. Ej. Hvor er det bare ulækkert. I dit fjes. Lige i mit hoved. Det er nemlig rigtigt. Aha. Ja. Dit fjes, ja. Har du egentlig fået et AVP-skin? Nej. Oh god. Det er dit fjes. Det er Du sgu da vandt ikke stadigvæk. Jamen, jeg tænker, at hvert afsnit kommer til at køre over 3 kampe. Okay, 3 kampe i 3 forskellige baner. okay. Fordi Jeg at, tror så ikke det. hvad hedder det, også fordi at så går det jo op, så der, hvis du vinder den her runde her, Så har jeg vundet. så har du vundet det hele. Ja, Hvis jeg vinder, så tager vi jo den afgørende. Så det er bedst ud af 3, ikke? ja. Bedst ud af 3. Fuck. Du er så fuck. YOLO, right? Nå. Jeg var så fuck, da de der. Den tager jeg lige. Hvorfor? Så er det min. Ja. Det er lidt dumt, det her, jeg sidder og gør, men Står der? Så. 你在那里种的？ 你在那里种的？ ikke sige det til ham. Han skal have sig en overraskelse. Han skal have sig en overraskelse. Okay. 你回来你都没有都回来没有待多久都出去了，你怎么会 Mere var. 写了呢？你写了什么东西？ Ingen. Hvad er Stammer det? i. Ja? Stammer i. 真的呀？ Ja, Lille hacker. jeg Det er det, hacker jeg ikke siger. spillet. Kan du se den her? Den er faktisk Nu får den til. Og den her, den fik jeg faktisk lige i dag. 贪婪。 sådan der. En CZ75 Auto Stat Track. 骗你自己。 Vent lige, tager jeg din mor her. Fuck. Det er skrald til. Jeg skulle ikke have Hui. lige peaket. Jalla. Okay, vi tager Den gang får du hævet. Ej, træls. Repeater. Okay, det ser ud som om, at jeg kommer til at tale ved det her. I det her. Aha. Men jamen, så Det tæller vi sådan, for eksempel hvis Shillong så vinder i den her runde, så ja, så står der i næste afsnit, hvem det var, der vandt i sidste runde. Og så kommer der til at stå den nye vinder i den næste runde. Altså sådan, så står der for eksempel 1-0. Og et skud, så er bare færdig. Sikke en grim en, mand. Vi pimper den lige med at smide. Nå. Det kan vi ikke engang. Jo. Kan ikke engang hvad? Vi gør det i næste runde, så pimper vi den her. Men jeg har vundet. Hvad fanden han så?
Og det er simpelthen så ulækkert, det der. Lær det. Vi kan stadig nå at vinde, fordi der er 1 minut, og der er faktisk 1,5 minut til, at det er, at vi får at se, hvem vinderen er af denne runde. Okay. Jeg er ikke sikker på, at du kan nå at vinde. Vi skal have runderne hurtigt Oh god. afsluttet. Og ja, I kan se, at han fører 1 point over mig. 1 skide point. Så lad os nu se. Ja, lad os se, hvem der taber. Der er 1 minut tilbage. Så vi kører den safe her. Jeg kan held og lykke. Spray! Nej, hvad? Hvad? Hold. Det var bare eneste. No. Han kan stadig nå at vinde, men ja. Så nu kører vi den safe og bare overlever. Vi kører safe, og hvis han... Jeg havde de her sådan alene kampe. Hvor har vi titan henne? Fuck! Ja. Nej! Nej, det er simpelthen så ulækkert, det der. No. Så Tak vandt jeg. fordi I så med denne gang. Vi ses i næste afsnit. Hej.